Jeg vil her vise, hvordan man kan starte med at bruge Inspire Navigator. I venstre halvdel af skærmen, der har jeg Inspire Navigator kørende, og i højre halvdel, der har jeg en elevversion af Inspire kørende. Og det er så en skærmdeling, jeg har lavet her med ScreenLeap. Inden man kan komme i gang, så skal man oprette en klasse. Det gør man heroppe i menuen. Der er det her menupunkt, der hedder tilføj klasse. Så skal man inden gøre det manuelt, eller ved at uploade en CSV-fil. Hvis man gør det manuelt, skal man lige skrive klassenavn, og derefter kan man tilføje elevernes navne. Jeg har allerede oprettet en testklasse, bare med en enkelt elev. Hvis jeg dobbeltklikker på eleven, så kan man se, hvad det er, man skal indtaste for hver elev. Fornavn, efternavn, et brugernavn. Og en adgangskode, jeg har bare valgt den til at være det samme. Man kan jo vælge noget, der er lidt. Og så det viste navn og elev ID. Inden eleverne logger på, så skal man vælge startklasse. Eleverne de kan så logge på ved at gå ind under værktøjer. Det vil jeg lige gøre. Og så står der simpelthen her, log på en TI Inspire Navigator session. Så kan vi se, så dukker følgende lille vindue op. Hvis ikke der står noget i forvejen her, så kan det skyldes, at man lige skal indtaste lærerens IP-adresse. Og det gør man ved at taste spørgsmålstegn. Og så indtaste IP-adressen her. Hvis man ikke ved, hvad den er, så kan man hurtigt gå op og finde den her i Navigator under indstillinger og lærerindstillinger. Og så vil man så kunne se IP-adressen her. Så den skal så tastes ind. Det gør jeg lige. Og derefter skal eleven så udfylde brugernavn og adgangskode. Det er gjort nu. Og så får man lige den her oplysning om, at skærmen kan blive overvåget. Og nu er man ellers klar til at gå i gang. En af de ting, man kan, det er, at man kan se elevernes skærme. Man går op under værktøjer, optage et skærmbillede og fang klasse. Og her kan vi så se den skærm fra den eller de elever, der nu logger på. I det her tilfælde er der jo kun én elev. Så altså, hvis vedkommende lige laver et eller andet, det kan være en todeling af vinduet, eller hvad ved jeg, så vil det altså dukke op her. Men der vil gå et stykke tid, fordi det kan hurtigt ske 30 sekunder ad gangen, den her opdatering af skærmbilledet. Vil man have hele skærmen at se, så kan man dobbeltklikke, og så får man så det større udsnit her. Jeg flytter lige min ramme. Så. Og vil man have eleven til at demonstrere et eller andet på sin egen maskine, så kan man jo klikke her og gøre til vært. Og det betyder nu, at det vi ser nu, det er eleven, der laver det. Så det kan fx være at lave en graf her. Og så kan man ellers taste et eller andet. Så det var en måde at komme i gang med Inspire på. Der er selvfølgelig mange andre muligheder. Det man kan med selve Inspire Navigator. Det vil jeg vise en anden gang.